Vil du lære japansk lifting hos en af de første til at udbyde kurset i Danmark for 14 år siden? Jeg hedder Eva og driver Dig Centrum med min mand Claus. Det unikke ved vores japansk lifting kursus er, at der er 14 dage mellem de 2 kursusdage, og det giver dig tid til at øve hjemme. Og når vi så kommer på dag 2, så er der god supervision til alle, da vi kun har 8 elever. Det kræver ingen forkundskaber at deltage, alle kan deltage. Når først du har taget japansk lifting-kurset, så kan du få adgang til at tage mit kosmetisk ansigtsakupunkturkursus og ansigtszoneterapi og massage, samt massage med guasha og cupping. Det giver i alt 44 undervisningstimer, og sammenlagt så giver det et diplom som ansigtsterapeut. I min erfagruppe på Facebook er der over 800 behandlere. De bruger gruppen til at dele erfaringer, der er film af alle øvelserne, og så bruger de den også til at finde en at lave byttebehandlinger med. Der er elever fra hele Danmark, så der skal nok være en, der også kan passe dig. Det de siger, som er godt ved det her kursus, er, at der er 14 dages øveperiode mellem kursusdagene, og sammen med den lille gruppestørrelse gør det læringen mere overskueligt og giver dem ro i hænderne. Vil du have den samme hygge og intensiv læring, så hop ind på vores hjemmeside og reserver en af de 8 pladser på holdet. Jeg glæder mig til at møde dig.